Hvorfor har dere hackathon i Danmark? Vi har lavet de her hackathons for at gøre folk bevidste om værdien af åbne data. Vi har alle sammen nogle ledelser på vores institutioner, som synes, at det er vores data, og det er ikke public data, og vi vil gerne have, at vi vender den trend. Og det har I faktisk hjulpet os til allerede sidste år. For eksempel på mit bibliotek var folk meget begejstrede og kunne godt se værdien i det. Så det har faktisk skubbet os langt hen ad vejen. Det er sådan det eneste, der har en permanent stilling i video. Hvorfor vi har et hackathon i Danmark? Det har vi simpelthen for at få lavet en legeplads, hvor vi kan få afprøvet de her datasæt, som museerne har, og i det hele taget data. Museerne har oceaner af data, og det er noget, som kan sættes i spil og sættes i anvendelse rigtig mange forskellige steder, det ved vi godt. Men vi har brug for nogen, der kan hjælpe os med at fortælle, hvordan vi gør det bedst, og det kan hackerne, det kan udviklerne. Så derfor vil vi gerne have den her legeplads, hvor vi kan finde ud af, hvad det er, vi kan gøre med vores data. Så det er derfor, vi har en hackathon. Det har sådan set både et pædagogisk og et politisk formål, politisk i forhold til at vise, at det ikke er så farligt at arbejde med åbne data. Og pædagogisk i forhold til, at det ikke er så farligt i forhold til, at man også kan få udviklet en masse nyt på det, så man behøver ikke som museum at være bange for det. What you're seeing is, you can see the date in the top left corner, and the date, each frame is one day in the year, and the data starts in 1890 and goes to 1924, I think. And if you watch this video a couple of times, you're going to begin to see some patterns. Each time you get the blink, it's the month of May or November, and that I've been told is because of all the people renting apartments would move, the contract would stop at that point, and that's why you get the blink 2 times a year. You can see each time you see a blink, there's another half a year gone. Hackathons, fordi at vi har en hel masse spændende data, som vi har, fordi vi har registreringspligt og alle mulige sådan forvaltningsmæssige grunde, som vi gerne ligesom vil have ud over rampen, få i spil på en anden måde, komme ud til borgerne med, og i det hele taget få nogle indspark til, hvordan vi kan tænke det. Then I can click on an image to see the initial or the original archive path that the image was derived from. Man skal have hackathons i hele verden, fordi det er en måde, at du som almindelig borger kan give tilbage til din samfund, vise hvad du kan, og blive engageret, synes jeg.